Men her er vi så igen. Yep. Og der er gået et par uger siden sidst her. Og imens så har vi sådan skudt lidt løs på hinanden med musik. Vil du ikke spille... skal vi spille lidt af den der sang? Jo, det kan jeg. Bare spille det, jeg har sendt til Peter. Ja. Så tænker jeg... Jo, jeg har siddet og kigget lidt, og jeg var inspireret af en, der havde skrevet et citat. Det var bare sådan en helt generel gennemlæsning af en dagbog, og så havde han sluttet af med et citat. Jeg tror faktisk, det var en pige, der hvis forældre lige var blevet skilt, som fortalte lidt om det, at hendes forældre havde fortalt hende, når hun blev skilt, og sådan, det rørte mig sådan ret meget egentlig. Og så sluttede hun også af med noget med et citat med, at der er noget med, look at me with those eyes that really see me, sådan et eller andet den stil. Jeg burde selvfølgelig have husket det præcise citat, men det var i hvert fald det, der inspirerede mig til at lave en lille sang her, som du kan høre her. Som jeg så sendte til Peter. Same shadows filled with gray, light is falling through me day by day. Waiting for those eyes that really see me, that day your eyes were longing for me. That's all I wanna see. It's all I wanna see. Ja, så det ja. Så må vi se, hvad det kan blive til. Ja, det er i hvert fald rigtig smukt, synes jeg. Ja, så det bliver helt sikkert til en sang, og der kommer et strygearrangement til os. Og så sendte Christoffer også sådan et lille tema, som skal lige spille det? Spille det? Det var også bare sådan, det er sådan en idé, jeg bare havde spillet ind i min iPhone faktisk. Jeg kan også høre, at kvaliteten er ikke så god. Ja, og det har jeg så, det er super rigtig inspirerende tema, og jeg tror det er sådan et tema, som skal bruges som sådan et gennemgående tema faktisk i stykket, eller i koncerten her, som vi skal lave. Det forestiller mig lidt, at det her tema, det sådan kunne bruges som som sådan det der tema, som måske betyder, at toget kører. Vi ved det ikke nu, det er bare sådan en idé, jeg havde, at det var sådan et tema, som kommer igen flere gange i løbet af koncerten. Måske som sådan et symbol på, at her kører man altså med toget, med linje E. Så nu startede jeg med at prøve at lave sådan det, som jeg måske forestillede mig kunne være begyndelsen på hele koncerten. Måske, det ved vi ikke nu. Men der brugte jeg det her tema. Vi prøver.
Så det er sådan blevet til en lille sats for strygekorset, det der lille tema der, ikke? Ja. Ja, ellers noget? Så, nej, det ved jeg ikke rigtigt. Altså, så vi er i gang. Ja, vi har prøvet at lave sådan en lille plan også over, hvordan det hele koncerten skal forløbe, altså hvordan hele linje E-stykket her skal forløbe. Det er sådan for, ja, som vi fortalte om sidst, ikke? Så i starten af sådan en proces, i sådan en kompositionsproces, der skyder man ligesom vildt fra alle mulige retninger, ikke? Og nu har vi skudt sådan lidt med at lave forskellige bidder musik, som vi synes kan bruges, og jeg har prøvet at lave noget videre på noget af det, Christoffer har lavet, og så har vi også prøvet at lave et skud forløb i, hvordan hele stykket kan forløbe. Sådan dels at forløbet kan symbolisere en togrejse, og så kan rumme forskellige musikalske elementer. Altså der kommer nogle sange, og der er nogle sange, som ligesom foregår, altså som ligesom handler om noget i Køge, og nogle sange, der måske handler om noget i Ishøj, og nogle sange, der måske handler om noget i Holte, og samtidig er der noget musik, som beskriver rejsen undervejs og så videre. Vi har prøvet at lave sådan en plan på det. Det er slet ikke sikkert, at det bliver sådan den sidste ende, men det er i hvert fald sådan en måde, vi også angriber det lidt på, ikke? Altså at prøve, samtidig med at vi prøver at lave de små dele, så prøver vi også at forestille os lidt, hvad kan det blive til i sin helhed, ikke? Ja. Ja, jeg tror bare, at vi arbejder videre, og så hører I mere senere. Vi kommer tilbage. Yes, tak, hej.